대안교육의 역사가 우리보다 훨씬 앞선 유럽. 그중 덴마크는 자유학교의 역사가 150년이나 된 대안교육 선진국이다. 자유학교는 덴마크의 대안학교를 일컫는 명칭으로 덴마크 전역에 자유학교가 540개에 이른다. 코펜하겐 북쪽 근교 링비에 있는 덴 릴레스콜리는 작은 학교라는 뜻으로 학부모와 교사가 뜻을 모아 1950년에 설립된 유서 깊은 학교다. 유치원 과정인 영학년부터 중학교에 해당하는 9학년까지 한 학년에 20명 남짓되는 적은 인원이다. 교사와 학생 모두가 친밀하게 지내는 이름 그대로 작은 학교. 작은 대안학교지만 덴 릴레스콜레의 교사가 갖춰야 될 조건은 엄격하다. 교육에 대한 전문성과 학생들과 상호작용할 수 있는 사회성, 교사로서의 책임감, 마지막으로 학교 운영에 협력할 수 있는 협동성까지 마냥 자유로운 분위기로 보이는 이 학교는 교사 채용에 관한 한 4가지의 확고한 기준을 갖고 있다. Vi ansætter lærere faktisk på samme måde som ude i folkeskolerne. Vi laver et jobopslag, og så skriver man en ansøgning om, at man vil gerne ansættes på vores skole. Vi læser alle ansøgningerne igennem, og så indkalder vi 5-6 stykker til en samtale, og så taler nogen fra ledelsen og gerne også nogle lærerrepræsentanter med ansøgerne, og så finder vi ud af, hvilken lærer, der er bedst egnet til stillingen. Her på skolen går vi meget op i også at se på, hvem vi synes passer ind, og om det er den personlighed, vi gerne vil have. 자유학교 역시 공립학교 정규과정과 동일하게 덴마크어, 영어, 수학과 같은 필수 과목을 개설해야 하며 학교마다 자율적으로 선택 과목이나 특색 있는 테마 수업을 진행하기도 한다. 이 학교의 테마 수업은 음악과 연극이다. 영학년부터 9학년까지 10년 내내 음악과 연극 교육을 받는 아이들. 덴 릴레스콜레의 아이들의 창의성은 여기에서 비롯된다. 까다로운 과정을 거쳐 임용되고 나면 수업 방식은 모두 교사의 재량에 맡긴다. 때문에 교사들은 자신만의 독창적인 교육 방법들을 연구한다. Jeg vil gerne blive skuespiller. Mange flere teater, end man laver på andre. På den her skole laver man 1 teater hvert år, og på andre er det sådan 1 hvert tredje eller sådan noget. Jeg synes, det er hyggeligere, og som sagt, der er mere kreativt, og jeg kan ret godt lide kreative ting. 자유학교마다 특색 있는 교육에 있어 아이들이 원하는 것을 학교에서 얻는다. 독자적으로 학교를 운영할 권한이 주어지기 때문에 공립학교와는 다른 고유의 색깔을 지킬 수 있는 것. 덴마크에서는 누구나 14명의 학생과 학교 건물을 갖추면 이런 자유학교 설립을 승인받을 수 있다. Hvis der er en gruppe af forældre, som ønsker at lave en friskole, sådan er det tit, at det er ofte sådan, det starter. Efter den 15. august, så har man jo et år, inden man skal til at starte, og så er det ofte sådan, at man jo så starter med at etablere sig som, eller man laver en stiftende generalforsamling, hvor friskolen etableres. Og så er der nogle deadlines, hvor man skal indsende vedtægter til Undervisningsministeriet, oplyse, hvilke lokaler man har til hensigt at lave skole i. De skal godkendes, de lokaler. Og altså nogle ting, man skal ansætte en skoleleder og noget personale. Så det kommer det første år til at gå med. Så får de jo et statsligt tilskud, som lige nu er fastlagt til 71% af de offentlige udgifter, altså af udgiften til den offentlige skole. Vi får 71% af den udgift. 나머지 30% 정도는 지역사회 기부금과 학부모 부담이다. 자유학교 설립은 매우 간단하지만 운영하는 일은 결코 쉽지 않다. 학부모회가 반드시 학교를 평가해야 하며 학생 수에 따라 71%였던 정부 지원금 액수가 줄어들 수도 있기 때문이다. Altså vores skole er faktisk styret af forældrene. Det er forældrene, der har en bestyrelse, som er vores højeste myndighed. Men derudover har vi en, der hedder en tilsynsførende, der kommer nogle gange om året og er inde på forskellige klassetrin og ser, om undervisningen står
stå mål med folkeskolens undervisning. Det er et lovkrav, at det skal man gøre på alle frie skoler. Den tilsynsførende slutter sig med at lave en årsrapport og give sin konklusion, om skolen er god nok, kan man sige. Det er vigtigt også at sige, i forbindelse med, at man kan oprette friskoler, at i det første år kan man nøjes med at have 14 elever. Det næste år, leveår, skolens leveår, kan man have 24 elever, og det tredje skoleår skal man have 32 elever. Så man kan lave meget små skoler også. 14 elever det første år, 24 elever det andet år, og 32 elever det sidste år. Der er det nok med 14. Det andet år, så skal man have 24. Det tredje år skal man have 32. Så hvis man er mere end 3 år gammel, så er det 32, der er skæringstallet. 학생 수를 유지하려면 그만큼 학교가 경쟁력을 가져야 하는 것. 이런 제도적 장치가 덴마크 대안교육을 발전시킨 힘이다. Det kan man, fordi det er jo overordnet set ministeriet, der har ansvaret for, at børnene får en uddannelse, som hvis de havde gået i en folkeskole. Så det er vigtigt at sige, at det her det er mere et princip. Et princip om, at vi i Danmark har undervisningsfrihed. Vi har pligt til at lade vores børn undervise, men vi har ikke pligt til at sende dem i skole. 이곳은 리스테드 애프터스쿨레. 우리나라 중학교 3학년에서 고등학교 1학년에 해당하는 아이들이 다니는 기숙학교로 자동차 기술이나 컴퓨터, 목공, 승마, 산악 오토바이 등 다양한 활동을 한다. 덴마크에서는 만 7세부터 16세까지 의무교육기간인데 9학년의 공립학교나 자유학교를 졸업하고 나면 일종의 특성화 대안학교인 애프터스쿨레에서 10학년을 마친 후 고등학교에 진학하는 게 보편적이다. 공립학교를 다니던 학생이라도 적어도 1년은 대안교육을 받을 기회가 주어지는 것. Både folkeskoleelever og friskoleelever har samme mulighed for at tage på efterskole. Men det er meget populært. Vi har en meget stigende popularitet med efterskolen, og flere fra folkeskolen vælger at tage deres 9. eller 10. klasse på efterskole. For de kan se, at de bliver dygtigere til undervisning i matematik og engelsk og dansk, og de får højere karakterer, når de kommer på gymnasiet. De er bedre kvalificeret til at vælge en uddannelse senere. 고등학교 진학 전에 진로 탐색이나 휴식을 취할 수 있는 시간을 허용하는 애프터스쿨레 제도는 자발성과 잠재력을 존중하는 덴마크의 교육 이념에서 출발했다. 아이들의 관심사를 반영한 음악이나 체육, 게임 학교 등 260여 개의 애프터스쿨레가 덴마크 전역에서 운영되고 있다. Ja, for vi har fat på eleverne på en anden måde, end at de sidder og skriver på et stykke papir og læser i en bog hver dag. Altså, vi kan ikke holde eleverne beskæftiget hele tiden. Der vil være hele tiden nogen, der sidder og fjoller lidt og har det lidt sjovt. Men vi kan heller ikke, hvis vi tvinger eleverne til at sidde stille med den samme opgave hele tiden og sidde og lave og vente på, at vi har tid til at komme og få fat i eleverne, og så sætte dem i gang med noget nyt. Det vil de også selv synes er irriterende, hvis de ikke selv har et pusterum. De har det rigtig sjovt, er meget tæt sammen med deres lærere, og meget tit får de lyst til at lære. De får lyst til at fortsætte på uddannelse. De bliver mere bevidste om, hvad de er dygtige til, og hvad de ikke er så dygtige til. Så de bliver bedre til at vælge deres fremtidige uddannelse, når de har været på efterskolen. 교사나 부모의 강요 없이 스스로 관심 분야를 찾아내게 되면 아이들은 배우는 일에 긍정적인 태도와 열의를 갖는다. Jeg kunne godt tænke mig at blive dyrepasser til min uddannelse. Men jeg kan godt lide at være her, fordi der er forskellige ting, jeg kan vælge mellem værksteder. For eksempel, jeg kan godt lide at være ude ved heste, som jeg lige har været i 4 uger. Og jeg synes også meget fedt med cross, så det valgte jeg den her gang for at lære mere om det. Jeg var ude og kigge på en masse efterskoler, og så fordi jeg var skoletræt, så virkede den her skole meget interessant. Fordi den havde en masse fysiske ting at byde på, i stedet for mange faglige ting. 누구나 1년 동안 해보고 싶었던 경험을 충분히 할 수 있는 애프터스쿨레. 자유학교와 마찬가지로 정부 지원으로 운영되지만 학교마다 특색 있는 수업을 할 수 있는 자율성이 보장된다. I gennemsnit så får vi 70% fra stat og kommune,
og de sidste 30% fra forældre. 덴마크는 국가 예산 중 교육비가 차지하는 비율이 유럽에서 가장 높다. 교육 과정이 아주 느슨해 보이지만 교육의 질이 우수한 것은 철저한 운영 체계 때문이다. De skal jo have i gennemsnit karakteren 2. Det skal de have, for at de kan komme videre i det næste uddannelsesforløb. Hvis eleverne har tilsammen et gennemsnit, der er under 2, så har skolen et problem, og så skal vi argumentere over for ministeriet, hvad det er, der er årsag til, at vores elever har fået så lavt et gennemsnit. Og så ligger der jo et stort arbejde i at dokumentere, at vi har lavet den undervisning, som vi skal levere. Ikke? 엄중한 관리 체계 하에 교육의 다양성을 최대한 열어두고 있는 덴마크 교육제도 밑바탕에는 좋은 교육이 개인의 이익이 아니라 공공의 이익이라는 생각이 깔려 있다. At det er rigtig fint og rigtig godt for den enkelte at gøre sin grundskole færdig, hvad enten det er på folkeskole eller det er på en efterskole. Det tænker man. Som efterskolemand, så synes jeg jo, at elever, alle unge mennesker skal på efterskole, fordi det giver dels noget undervisning, men det giver også undervisning i sådan social undervisning, hvordan er man sammen med andre mennesker. Og det med at tage vare på sig selv, sige, at jeg skal have vasket tøj, og jeg skal også huske, og så har man sådan en masse opgaver, man skal klare, ikke? 유치원부터 고등학교까지 무상으로 공립학교를 다닐 수 있는 나라 프랑스. 공교육 제도가 탄탄하며 대안학교를 찾기 어려운 프랑스에도 대안교육이 존재한다. 바로 프레네 교육이다. 프레네 교육은 1920년 프랑스의 교육자 세레스틴 프레네가 시작한 학습법으로 특정 대안학교를 운영하는 것이 아니라 무상으로 교육받는 공교육 내에서 교육 방법과 내용을 변화시키는 것. 앙주개뺑 초등학교는 이 지역에서 누구나 갈 수 있는 공립학교로 5명의 교사가 공동 책임으로 운영하는 프레네 학교다. 아침마다 열리는 학급 회의 시간. 회의 주제는 다양하다. 같이 이야기해보고 싶은 것이 있다면 무엇이든 자유롭게 의견을 서로 나눈다. 교사가 학생들에게 건의하고 싶은 게 있다면 그 또한 회의를 통해 이루어진다. 교사와 학생 모두 동등하게 회의 안건을 내고 차례를 기다려야 한다. C'est de la maîtresse Nathalie et en fait elle veut qu'on discute des toilettes, comment on fait pour y aller. Par exemple, après la récré, on peut pas y aller. Apprenez à marquer pour élastique parce qu'elle veut proposer un atelier sur les élastiques. Sauf qu'elle veut pas emmener ses propres élastiques, elle veut demander à la classe de les payer pour qu'elle fasse un atelier élastique. 다양한 주제에 대해 생각해보고 자신의 의견을 발표하는 과정에서 아이들은 프랑스 교육이 중요시하는 민주주의와 시민사회의 규칙을 자연스럽게 배운다. 프레네 교육의 가장 큰 특징은 서로 다른 연령대의 아이들이 한 교실에 모여 공부한다는 점. 학생들 각각의 속도와 리듬을 존중하기 때문이다. 늘 토론하고 자유로운 공부 시간이 주어진다는 것도 특징이다. 이 과정에서 아이들은 서로 돕고 교류한다. Non, parce que moi je suis déjà assez avancée, donc je peux aller aider les personnes, par exemple, comme des fois Lisa, elle a besoin d'aide, je peux l'aider et d'autres personnes. Là-bas, là c'est les aides, là-bas c'est le tableau des aides. Par exemple,
les fiches animaux niveau 1, il y a Liam, Hector, Luna, Sacha qui peuvent aider. Alors, ça oblige à penser des outils, mais c'est un choix qu'on a fait à l'école, parce que de toute façon, moi je fais le pari que dans une classe, s'il y a 24 élèves, il y a 24 niveaux. Il y en aura forcément qui sauront un peu plus que d'autres. Donc nous, on préfère se poser la contrainte qu'il y ait des niveaux très différents. Comme ça, on est obligé de penser des outils d'entraide, des outils de travail individualisé. 학생 모두가 자신이 원하는 학습을 스스로 성취하는 프레네 교육. 무엇보다 프레네의 가장 큰 특징은 기존의 공립학교 내에서 대안교육을 실천한다는 점에 있다. 별도의 대안학교를 세우는 것이 아니라 교사가 교육 방법을 바꾸는 것. On a la chance quand même en France d'avoir une liberté pédagogique dans sa classe. Donc on a les mêmes textes officiels pour tout le monde en France, pour tous les enfants, pour tous les enseignants, mais on a cette liberté qui nous permet d'utiliser la méthode ou les pédagogies qu'on souhaite. Donc ça me semble important parce que ça permet effectivement à des enseignants aujourd'hui, même tout seuls dans leur école, de pouvoir travailler en pédagogie freinée. 대안교육의 장점이 꽃을 피우려면 사회적 제도라는 뿌리가 필요하다. 이를 통해 대안교육은 공교육을 보완할 대안으로서 제 역할을 다할 수 있을 것. 이것이 바로 우리가 풀어야 할 숙제다.